godt ud af at være med her i dag. Jo, men der er jo rigtig mange forskellige oplæg, og det, at der er så mange forskellige, gør jo, at man er der nogle ting, der siger en noget, som man så kan få med, og så er der andre ting, som vi måske allerede bruger, som vi siger, ja, men det kender vi også. Og så er der de her nye ting. I dag har der været 3-4 ting, som vi synes, som vi kunne tage med hjem og bruge. Så det synes jeg, det er godt med alle de her forskellige indslag, selvom det er et tæt pakkeprogram, kan man sige. Hvad har du sagt, du tager med hjem? Tre ting, du tager med hjem. Hvad kunne det være? Det der med det lektiefrie grundforløb, det synes jeg var interessant. Og den der, vi lige har hørt omkring angst og hvor mange elever det reelt er, og at vi skal prøve at møde dem med, at vi ikke absolut skal forstå dem, men at der er så nogen, der har den, at der er bange eller angst. Og så den tredje ting, det er jo det her med de her spil, som nogle HTX'er havde udviklet, som vi kunne bruge direkte med at lade dem, de unge, især drengene, som vi har en del af, spille læringen ind. Det tror jeg, det er.